Det er sidste gang, jeg tabte ham der Megatyv og Julius. Hvad var det? Wow! Det er en vild Megatyv! Jeg fanger den. Megatyv, jeg kan altså ikke fange dig, men hvis der giver dig en Pringle, vil du så komme med? Dejlig dag i dag. Så længe ham der Marco ikke kommer og ødelægger det hele. Er det er Marco. Løb, Megatyv, løb! Så man prøver at løbe, hva'? Det er lige meget! Lad os kæmpe! Ikke igen. Vulpix Eevee, jeg vælger jer! Megatyv, jeg vælger dig. Okay, Pikachu, bare brug for. Okay, jeg har forventet det her. Megatyv, jeg vælger dig! Kan det passe? Overrasket. Okay, Megatyv. Haha, ikke lige min fælde. Executor, jeg vælger dig. Og nu vil I give mig jeres Megatyver. Hvad med vi arbejder sammen om det her? Okay. Megatyv, brug Thunderbolt! Afsted.